I mere end 40 år har P. Olesen beskæftiget sig med nedbrydning af vidt forskellige typer bygninger. Vores viden og vores specialiserede maskinpark klarer alt fra mindre opgaver som skruer til helt store opgaver som boligblokke og industrikomplekser. I løbet af de seneste 10 år har vi oplevet, at der heldigvis er kommet stærkt øget fokus på miljø og arbejdsmiljø. Det gavner alle, både kunder, medarbejdere og omgivelserne i øvrigt. Krav om kvalitet og overholdelse af strenge krav til miljø og arbejdsmiljø kræver grundig planlægning af opgaven, sund fornuft, opmærksomhed og hensyntagen på byggepladsen. Produktudvikling kan også være med til at hjælpe i den rigtige retning, og hos P. Olesen har vi taget en nyudviklet maskine i brug til miljøsanering, så vi kan reducere mængden af miljøfarligt affald i forhold til mere traditionelle metoder. Det er et stort mobilt blæse- og sugeanlæg, som adskiller blæsematerialet fra affaldet, og derved undgår man at skulle bortskaffe blæsematerialet. Det har altid været sådan, at vores opgaver har skulle løses ved en kombination af hårdt fysisk arbejde og specialiserede maskiners hjælp. Og det vil nok ikke ændre sig. Men sammen kan vi flytte grænserne, så maskinerne skåner medarbejderne og miljøet.